hvis man ikke kan holde balancen på det, så skal være der, mand. Boks. Har vi Intro! Jeg tager lidt med den stiger. Hvor er du henne? I en bil eller hvad? Hvor ligger du hen? Jeg kommer og sutter din 80, jeg gør, Louise. Kommer du og sutter min 80? Det gør jeg da. Det må jeg ærligt sige. Lidt kogt. Hvem vandt? Jeg ved det ikke, bror mand, men jeg er stærkt ud fra det MG, der har vundet. De ligner, de bollede os rimelig godt og grundigt. Jeg skal ikke kunne sige det, bror mand. Men de var da dygtige, det var det der.